se. Nu er der måske nogen af dem, der har været så venlige, men vi også godt sige, vi benytter lejligheden til at takke dem, der har været så venlige, at faktisk kigge på en hel masse ting af det, jeg har skrevet og lavet videoer om, eller på anden måde forsøgt at formidle. En stor tak til dem, der faktisk har været så venlige at bruge noget tid på at kigge på nogle af alle de ting. Tak. Og der er måske nogle af dem, der lige har siddet og stusset her lidt over den der mulighed og begrænsningsvideo og siger, er der ikke et eller andet her, der ligner noget? Fordi at der er nogle forskellige steder, hvor jeg har været inde på at sige lidt om den romantiske tænkning. Det, man oprindeligt forstod ved romantik, højromantikken, som egentlig ikke har så meget, forfærdeligt meget med rødvin og stearinlys at gøre og den slags. Nej, ikke rødvin og stearinlys, men med drømmen om det helt store, for nu at sige det meget kort, og hvor at det er altså med det store højere liv, og det er med den perfekte kærlighed og så videre. Længslen er vigtigere end fuldbyrdelsen, ikke? Og hvor det sådan hele tiden er ligesom den tænkning med at tage, med at foretrække de fem fugle på taget frem for den ene i hånden, ikke? At det ligesom hele tiden er den. Og det er de helt rette i, dem der siger, at der ikke noget, der ligner her. Fordi det er der, og det er rigtig godt set. Bravo. Og jeg siger, det er godt set, fordi det er bestemt ikke alle, der kan se det. Og jeg har lyst til at fortælle her om en, jeg kendte engang, hvor en ret god ven, jeg havde. Det kunne han ligesom ikke se. Og det var sådan set lidt morsomt. Det kunne jeg ikke se dengang, for altså, jeg kunne heller ikke selv se det dengang. Men det, der sådan var lidt det morsomme ved det, det var, at han var netop en af de her ekstreme perfektionister, hvor ligesom kun det fuldkomne var godt nok. Men da jeg sådan begyndte at interessere mig for den romantiske tænkning, og som sagt, nej, altså, jeg så det egentlig ikke specielt meget i, det gjorde jeg måske på en måde, men det var på en anden måde, at jeg sådan ligesom så det i forhold til mit eget liv. Altså, jeg så det ikke på den måde som noget i forhold til mit eget liv. Det var sådan mere noget emnemæssigt, fagligt, at jeg syntes, det her var spændende. Med hele den her tænkning om med med ligesom et plan over hverdagen, og noget, der ligesom er sandere end realiteterne, og altså Jacques Staffels indvielsen, for nu at sige det typiske eksempel, ikke, med den her ligesom overvirkelighed. Men lige på det tidspunkt, hvor jeg sådan begyndte at blive meget optaget af det, jeg syntes, at det var rigtig spændende, det her. Og hvor han faktisk protesteret og modargumenteret, og det er jo så det, der et eller andet sted var det morsomme, ikke? Fordi han altså i langt højere grad end de fleste faktisk levede efter det. Altså, jeg er lige ved at sige, i højere grad end noget andet menneske, jeg har mødt, så var det faktisk den livsfilosofi, han praktiserede. Og det er jo så lidt morsomt, at han faktisk begynder at protestere over det, når det faktisk rent faktisk var faktisk den model, han ligesom fulgte. Hvor det var typisk med ham, hvis man kom til at tale om et eller andet med, ej, det kunne være sjovt, hvis man... Og så sad man og flippede lidt over det, ikke? Altså, at ja, og så kunne man det. Hvis jeg så sådan undervejs sagde,
Men ved du hvad, rent faktisk, så kunne vi jo gøre det, at sådan og sådan, hvor det var sådan en tillæmpet, modereret model, jeg præsenterede, ikke? Som et eller andet, der faktisk ville kunne lade sig gøre. Ikke? Og der var han så sagt, nej, det gider jeg ikke. Altså, hvis vi havde kunnet, det havde været noget andet. Det ville jeg gerne have været med til, men at det der, det gad han ikke. Vel? Så, altså, romantikerne skuen på de fem fugle på portalet, og syntes, de er mere interessante end den ene hånden. Den var han godt nok ekspert i at praktisere. Og det er jo det, jeg siger, så er det jo lidt morsomt, at han ikke selv kunne se det. Men det kunne han vitterlig ikke. Altså, og nu sidder jeg og her og fremlægger det sådan meget klart her, men jeg kunne jo heller ikke selv se det i samme grad dengang. Altså, jeg sad jo også ligesom i den situation og var viklet ind i den, og i de mekanismer, der ligesom var i spil i den situation, så jeg kunne jo heller ikke se det på den måde. Og kunne heller ikke se, hvor meget vi egentlig lignede hinanden, og hvor mange af den samme slags begrænsninger, jeg egentlig lavede for mig selv. Altså, det kunne jeg jo heller ikke se, fordi altså, jeg så jo ligesom at have den forskel, at han var den der perfektionist, og jeg var sådan en mere happy-go-lucky, just do it, ikke? Og nu prøver vi sgu, og så ser vi, hvordan det går, og det kan godt være, at det ikke bliver helt perfekt med skideværre med det. Ikke bare det bliver, ikke altså. Jeg kunne jo ikke se dengang på den måde, altså hvor meget jeg egentlig, i hvor mange situationer jeg egentlig selv lavede den der. Fordi det syntes jeg vel egentlig ikke, at jeg gjorde. Tværtimod, altså jeg kunne da godt fremlægge en lang liste lige frem af ting, hvor jeg ligesom bare greb efter de muligheder, der var. Og det gjorde jeg måske også, ja, til en vis grad, og på nogle punkter, men bestemt ikke altid tid og med alting. Og jeg må indrømme, at det måske først er her i de senere år, at jeg ligesom har kunnet gennemskue tingene så klart, at jeg nu kan jeg sidde og se tilbage på den gang og synes, det er lidt morsomt. Der kommer en skækkepige i meget apropos det nære, ikke? Hun må ikke forsøges. Hun skal have med sig en kærlighed, ikke? Skal hun. Du må godt komme op til mig, skat, hvis du har lyst. Du må også godt levere, men jeg er her for dig, skat. Det er jeg, min elskede lille skættepige. Er der noget galt? Er der noget? Jamen, hvad er det, skat? Hvad er i vejen, lille skat? Kan jeg gøre noget for dig? Lille skat. Er der noget i vejen? Skat, jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige fortælle færdig om den her. Jeg sidder ved at fortælle om. Jeg skal lige lave den her video, skat. Nu skal jeg nok komme ud og kigge, om der er et eller andet. Du skal have lidt mad, mere mad, eller du skal have skiftet bakke, eller der er noget. Ja. Okay, skat, jeg kommer lige om lidt. Jeg fortæller lige færdigt om det her, ikke? Hvor er du dejlig, skat. Hvor er du dejlig. Lige her. Lille skat. Lille skat, pige. Ja. Det var jo lige et lille afledning her. Men at det er sådan, som sagt, det jeg ved at sige, det er nok først inden for de senere år her, at jeg ligesom har fået øje på noget af nogle af de ting, og også kan se, hvordan det nogle gange dukker op i hverdagen. Og det kan for eksempel være, at der er et eller andet, jeg går og skal have ordnet her, i mit hjem. Og hvor at
så nogle gange tænker jeg rigtig meget på, hvordan jeg gerne vil have, det skal være, hvordan jeg gerne vil have, det skal ende med at være. Og ikke at det på nogen måde er et urealistisk mål, altså det er noget, der befinder sig et senere sted i processen. Så selvom det er et fuldt ud realistisk, realiserbart mål, så er det noget, der befinder sig i et senere led af processen. Og hvor så det, at jeg har blikket rettet frem imod, det faktisk blokerer mig. Fordi sådan, altså, det kræver netop, den her proces kræver en række led for at nå frem til, at jeg kan ikke bare gøre sådan der, og så er det det. Og hvor at der er jeg nogle gange sådan blevet bevidst om, hvordan det ligesom blokerer mig. Fordi at så står jeg og tænker på det, i stedet for at ligesom holde mig til, hvor jeg er, og sige, okay, nu skal jeg flytte det der derhen, og så skal jeg gøre sådan, og så skal jeg gøre sådan, og så skal jeg gøre sådan. Ikke? Altså forholde mig til det led i processen, hvor jeg rent faktisk er. At lige nu, så det, der skal gøres, er det og det. Altså frem for ligesom at tage den vinkel på det og sige, hvad er det, jeg skal gøre lige nu? At så er jeg i min tankegang for mange led fremme, og tænker for meget på, hvor det ligesom skal føre hen i sidste ende. Og det er blokerende, for der er altså et stykke vej derhen. Ikke? Og det vil sige, når man står og skuer derhen, så forholder man sig lige præcis ikke til det, der skal gøres lige nu. Og hvor det, der jo ligesom er den rigtige vinkel at tage på det, det er netop at sige, hvad kan jeg gøre lige nu og her? I det her indeværende øjeblik, helt konkret, helt lavpraktisk. Og det har jo noget med det at gøre, ikke, fordi at netop i forhold til den med muligheder og begrænsninger, jamen, de ting, der skal gøres, kan faktisk på en måde optræde som begrænsninger. Sådan at forstå, at det er et eller andet, der står i vejen for endemålet. Altså, man kan godt se det på den måde som forhindringer, der skal ryddes af vejen. Og hvor der kan jeg altså tage mig selv i at ligesom gå i stå og stå og tænke på, hvad det egentlig var, jeg gerne ville nå frem til, frem for at tænke, nu skal jeg gøre sådan her. Helt præcist sådan her. Der står en kasse her, den skal jeg gribe fat i, og så skal jeg sætte den derhen. Eller hvad det nu er, jeg skal gøre, ikke? Hvor det ligesom bare bliver blokerende for forhindringer på vejen. Det bliver begrænsninger, og som netop derfor ligesom fryser mig, så jeg ikke kan komme videre. Og det er jo simpelthen, fordi jeg har blikket for langt fremme, så jeg ikke holder blikket i lige præcis det led i processen, hvor jeg er, men har blikket rettet mod et senere led i processen. Og som sagt, det er først på et relativt sent tidspunkt, at jeg begyndte at blive bevidst om det, fordi det så jeg ikke tidligere. Men det var bare sådan en lille sjov ting, jeg lige ville nævne. Hvor der er altså nogle lidt spøjse ting her, nogle lidt spøjse mekanismer, og som sagt, rigtig godt set til dem, der fik øje på koblingen her. Og nu kommer miseskatten igen. Så tror jeg, at jeg slutter den her video af nu, og så prøver at finde ud af, hvad det er, hun vil. For der er et eller andet, hun rigtig gerne vil mig. Nu er hun oppe over i vinduet, siger hun, ja, så kan I se min skønne skat? Kan I se min skønne skat? Nej, det kan man vist ikke rigtigt, eller? Nå. Altså, hvorfor? Hvor søren er du henne, skat, på filmen? Jeg kan slet ikke se, der skete på filmen. Det var det mærkeligt.
der var du skidt. Ja, der var du skidt, smukke. Ja. Nå, nu skal jeg hygge mig med min lille misserskæt. Ja, det skal jeg.